det er jeg. Og tak fordi I er kommet her til vores lille koncert. Det er vi vildt glade for. Og tak til Hosea Bakery for Hers her. Det er vi også glade for. Og for muligheden for at komme og spille her. Og tak til studiet her, Juicy Halftone. Fantastisk studie, hvor der er indspillet mange fede plader af alle mulige genrer, fra reggae og pop og jazz. Og ja, vi startede med at spille to numre fra vores første plade, A View og A Piece for My Father. Og nu går vi videre med lidt fra vores sidste plade. Lidt som Bob Dylan, men nu går vi ligesom lidt mere elektriske. Nå ja. Over fra. Det er vildt. Ja, det er vildt. Så vi gør kridte danseskolen. Men ja, som titlen indbyder til, Careful Thoughts. Det er vildt. Thank you.
tak. Det var et nummer, vi har kaldt for Freedom. Og ja, det føler vi i hvert fald lidt, når vi spiller. Og så kan man forhåbentlig give det videre til verden. Vi spiller vores sidste nummer i det her lille sæt, og det er nummer i morgen, er der også en dag, Andreas Rødbjerg.